Næsten 3.000 elefanter bliver holdt i fangenskab under groteske forhold i turistindustrien i Thailand. De fleste af dem bliver avlet udelukkende for at underholde turister. Sidste årti steg antallet af elefanter i fangenskab i Thailand med hele 70%. Og der avles hele tiden nye elefantunger. Elefanter er nemlig mange penge værd, fordi turister betaler for at ride på dem, vaske dem eller se dem optræde med tricks og kunster. I naturen passer elefantmødre på deres unger, indtil de er ca. 4-5 år gamle. Og efterfølgende holder moren og resten af flokken rigtig godt øje med ungen. Sådan er det ikke i fangenskab. Der tvangsavler man på hunelefanterne, og ungerne bliver taget fra dem efter kun 2 år. Når man fjerner en elefantunge, er man nødt til at fastspænde moren, som desperat forsøger at beskytte sin unge. Nogle gange er man nødt til at lænke hende fast i op til 2 måneder, fordi hun ikke kan stoppe med at skrige af fortvivlelse og lede efter sin unge. Ungen får en kort kæde om benet og bliver efterladt helt alene i dagevis, nogle gange i op til 2 uger. Derefter bliver den spændt fast og slået med stokke, med søm eller jernkroge på, kun for at få den til at adlyde mennesker. Resten af livet bliver elefanten straffet med den skarpe jernkrog, hvis den ikke lystrer. Færdigtrænede elefanter bliver dag ind og dag ud tvunget til at bære rundt på turister, eller optræde med unaturlige tricks, som at balancere på bagbenene eller gå på line. Når de ikke underholder, holdes de ofte lænket og isoleret fra andre elefanter. Elefanterne er tit fejlernærede. Mange har øjenbetændelse, fodskader eller betændte sår. De bliver sjældent behandlet af dyrlæger og tvinges til at arbejde, selvom de er syge og skadet. Når lyset og musikken slukkes, og turisterne tager hjem, er elefanterne stadig fanget i et mareridt. Det her er deres tilværelse i op til 70 år, indtil den dag, de er slidt op efter et langt og barskt liv. World Animal Protection støtter flere naturskønne fristeder for reddede elefanter i Thailand. Efter mange års mishandling og fangenskab har elefanterne brug for kærlig pleje, nærende mad og omsorg resten af deres liv. Du kan adoptere en elefant nu og give den det skønne elefantliv, den fortjener. Samtidig støtter du arbejdet for at beskytte verdens andre udsatte dyr mod at blive mishandlet og udnyttet.